Hej sådan. Nu er vi på ved Nassereinbanen, og vi har lige kørt ned af 24'eren, og Signe hun var klar på at tage den sorte. Og nu sagt hun er ikke bange for noget. Vi gjorde det ikke. Nej, det gjorde vi ikke. Vi løber sådan lidt og passer lidt på os, fordi at vi mødte en masse snowboardere i går, og vi ved ikke hvor vi står på ski henne, men vi synes det er lidt pinligt at møde dem. Også fordi vi hader snowboardere. Vi hader snowboardere. Snowboardere skal gå hjem. Men lige nu så er vi i hvert fald venner på Bubi, fordi han kommer her, og så skal vi øve tricks. Og Signe hun skal sidde og fede med at filme. Are you ready? Hello. I'm talking to a kangaroo from racing. Nice, yeah. Hun kan ikke finde af det. Kom så, Bubi. Bubi, du er ved at vælge. Det er ikke godt nok. Gør det igen. Er I tilfredse? Det var Bjørn, der kom gående. Nå, vi lukker herfra. Ja, okay. Do you like to be a monkey? I like it all. You like it? You have nice. Yeah, that's okay. That's a gorilla. I'm talking to a kangaroo from Crazy Kangaroo. Nice, yeah. You like skiing? Yeah, I love skiing. That's great. Arbejder hun der? Hvad? Arbejder. Hun var bedre. Okay, bye. Hvad så, Sille? Smart. Sorry. Så er de andre kommet. Vi har lige holdt en længere pause. Vi har forstået begge to, også armene på samme tid. Og kuren, den afholdt ned til spiritus i 3 uger. Hvad? Himlen, den er bare samme farve som skien. Ja, det er ikke så godt. Nej. Men vi har fundet ud af, at det er en god kakao, de har her på Rental. Ja. Og nu skal vi snart på afterskien, fordi vi gider ikke stå på ski, fordi det er dårligt vejr. Og så bagefter så skal vi hjem, og så tager vi i byen i aften, for det er sidste aften. Og så skal vi hjem i morgen tidligt. Ej. Christopher was always bullied as a kid. As he grew older, he didn't care what they did. Signe er en flummergøj. Prøv at se her. Streets attracted him, and the road he seemed to like. Though his feet were bleeding, no one could ever make him cry. Han sagde, have you seen him running without any reason? Even at the red light he won't stop. So, hey Christopher, it's time to release the names. Sig det igen. Signe er en klummergøj. Super. Called insane. Hej, jeg hedder Cecilia, jeg er 17 år. Jeg hedder Julius, og jeg er 21 år. 29 år. All the fights he really thought he would forget. He said goodbye to someone he had never met. Have you seen him running without any reason? Even at the red light he won't stop. So, hey Christopher, it's time to... Anything you can do, I can do better. I can do anything better than you. Yes, I can. No, you can. Yes, I can. No, you can. Yes, I can. Yes, I can. Yes, I can. I can hold any note longer than you can.
No, you can't. Yes, I can. No, you can't. Yes, I can. Hvad skal du? Hvad er det, du No, you can't. Og så er det jo dermed, at du snyder jo altid, så jeg gider ikke. Jeg har da ikke snydt. Nej, men du tænker på at gøre det. Fuck, hvor var det godt. Jeg slukker nu.